Hallo alle sammen, og velkommen til en video. Jeg er stoppet lige hoppe her. Nej, bare roligt. Vi skal nemlig ved, I kan jo godt lide Pink sidder Richard i hvert fald. Og Pink kan Richard rigtig tit. Og nu skal jeg sige, alle de her videoer, de er altså ikke fake, en eneste af dem. Jeg er ret irriteret. Mig og Pink, hvis I kigger tit på kommentarerne på videoerne i hvert fald, for jeg kan godt se, hvad folk kommenterer, når han sidder Richard. Så kigger vi på det nogle gange sammen, og så har vi så set, at der er mange, der sidder og siger, det er fake, hvilket det slet ikke er. Men jeg håber i hvert fald, at I nyder videoen her, der kommer. Vi pinser og Rachel med sådan en jumper og en masse IV. Eller et sæt IV og noget P3. Jeg ved ikke lige, hvad han ellers. Noget Marius. Eller lidt blandet gear i hvert fald. Og han har sådan nogle 5 notches med en af gangene. Så ja, det er jo mange notches i hvert fald. Og så bliver noget til chok sådan lidt. Men det finder jeg jo ind i videoen her. Men det er ikke fake, så det skal I ikke tro. Det er ret irriterende. Altså han vil ikke, når jeg optager. Og det kan jeg også selv indrømme, hvis det er det. Jeg sidder med mig lige her. Du kan lige sige det, hvis det er det. Ja, yeah, altså det... Jeg sidder normalt bare rager meget, og så... Og så... Ja, så ville jeg anså optage det, og igen, den eneste grund til, at han valgte at optage det, det var det ikke kun fordi, at jeg optog dig i søvne. Jo, og så... Ja, det er... Det, I kan i hvert fald også lide derude, i hvert fald det kan man se på de visninger og likes, det får i hvert fald. Så ja, yeah. Jeg håber i hvert fald, I nyder videoen, og så... håber, I havde en god minus aften her i går, slet i nat. Så ja, vi ses i en anden video. Ah, hej. Kom nu her! Døde du? Hvad fuck tror du? Det er mig, mand. Jeg får faktisk lidt ondt i stemmen. Og så får du jack godt gik i. Hallo, skal jeg jobbe på? Er ham der IV? Det ved jeg ikke. Flødebolle. Jeg ved ikke. Flødebolle, what the fuck? Flødebolle, det er kraftedeme at lyde lidt som flødebolle. Er han IV? Tjek hvem han IV, så sutter jeg ham altså, hvis det er. Så kan jeg nok flække ham. Så umærd. Så flækker jeg hans ansigt, mand. Farten? Jo, men kig de andre, de står sgu da i spawn og går klar til at potte. Kom her, flødebolle! Og Rinday kommer, Rinday kommer, Rinday kommer. Du demoter ham, hvis han dræber mig. De er mange. De er mange? Hvad vil I mig? Hvad vil du mig? Kom her, kom her. Kom her, vind de fucking vinddyr, mand. Han er klippet. Nej, jeg er til skade igen. Lige meget, jeg får ham. Jeg får ham, jeg får ham, jeg får ham. Jeg får Vin B. Jeg tror, han hedder Rinday. Ja, det tror jeg også. Jeg tror, han hedder Vin B. Og så kommer de igen! Jeg dør faktisk! Jeg er ude i søen! Der er sådan nogle søsko på, så du kan løbe, mand! Der kommer spawn. Der sus... Den klapper, om jeg nudgede. Nej, selvfølgelig gjorde jeg sgu da ikke det, mand. Og så skriver han K. Men det må jo så betyde, det må jo så betyde, du er bedre end ham, eller hvad? Ja, det er meget. De var to på mig, og jeg overlevede. Hvad synes du ikke, Pink? Jo, men det skulle du sgu da ikke sige til dem. Okay. Skal jeg bruge 100K på nudge, dreng? Skal jeg bruge 100K på nudge? Ej, skal jeg ikke. Jeg laver et sæt IVT, jeg skal have et sæt fuld IVT inventory unbroke, ikke? Og så skal jeg have, så bruger jeg 100k på notch, og så jumper jeg bare i hendes vejr. Så får de bare tæv, mand! Det er min 100k som special. Hvor er I alle sammen lort, mand? Kender I ikke spillet? Det er kraftedeme vandsko på speeder. Vandsko på speeder? Vandsko. Pluss det løs, ikke? Pluss det løs. Har du aldrig hørt det før, eller hvad? Nej, det er faktisk helt nyt for mig. Jeg skal jump. Fucking vinde. Gå nu ned og flyk den. Pink. Jeg hjælper dig her. Jeg hjælper dig, det der giver mig. Du kan kraft dem at tage protection minus 50 på, altså. Og der er ikke sket en skid. Fuck, hører jeg. Det for. What? Okay, jeg skal lige synge med på det her. Er I klar? Okay. Jeg skal lige synge med på det her. Okay.
sidste år kyssede jeg dig godmorgen. Med dig lidt, de nyssede dig i dit hår. Og lavede morgenmad. Og nu fylder år, laver du med det samme. Jeg næste en glade. Jeg har da det lykke. Det er langt lykke, det er døde. Men bliver du kysset af? Hvad er det for en sang? Okay. Pink, jeg tager Mario på, du tager Mario på, og så stemmer vi og noget flækker, okay? Er du klar? Jeg har sgu da ikke Mario, jeg er sgu da ikke så fattig som dig. Nej. Ja, du kommer bare, så kom, så lad os... Så kom. Tag blod ud! Her. Husk dig. Her. Ah, nu! Ej, det tror jeg ikke, det var det. Jeg skal væk fra sporten, godt du sagde! En million. Jeg er jo sindssyg, mand. Jeg tør ikke på forhånd. Jeg tør ikke betale på det her. Hvor tæt er du? Jeg er sådan en vigeklon. Boom. Pink Dana Jumbo. Hvor? Han er vigeklon. Jeg må ikke gå foran spawn, jo! Ej, det er uheldigt. Altså, jeg har ikke tænkt mig at gå foran spawn. Altså, jeg skal fandme ikke kæmpe. Pink. Du ødelægger fucking EV! Ja, du brokker dig, Steven! Ja? Jeg har sådan penge til min pære. Jeg kan huske dengang, jeg var fattig. Der er to, der er tre, der lige har jumpet på fot. Jeg må godt gå fort, spot! Så fejl den op mod dem. Jeg prøver. Ping, væk. Hvor mange nudges stod der med? Jeg stod ikke med nogen, jeg chokkede dem sgu da, de f***er, mand! Fucking Mikia Brokdal! Du skal bare tage et sæt med mig. Hallo, han siger split broker, han døde. Jeg fik tre, og de var tre på mig. Og alligevel, så er jeg så fucking vild af vinder, selvom jeg brugte en hel masse nudge. Rasmus? Luk røven! Men det er jo rigtigt, du døde jo. Nå, jeg kan ikke slå så meget mit bord, at jeg har sat sådan en højtaler op i væggen, den faldt ned. Jeg har lige wasted mit sidste sæt IV, fordi at der er sådan nogle fede b***** der ikke kan skide, mand. Fucking unger alle sammen, mand. Har du ikke mere IV? Nej, jeg har ikke. Ja, vi skal lige lave en aftale, du skal ikke gå på mig. Hvis den vindbæg døde, åh, det er dig, Rasmus. Hvis den vindbæg døde, så fucking knipper jeg et fucking vindbæg. Du er da nede i ved igen. Det var der! Fuck, hvor pumper mit hjerte hurtigt lige nu. Nå, men jeg vil sige mange gange tak for at se på den her video. Husk en like, subscribe til kanalen, og så ses vi i næste video. Hej.